For at høre, hvad du vil tale til mig. Opluk nu ved din Helligånd mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære at angre mine synder, tro på Jesus Kristus, og hver dag styrkes og bevares i denne tro. Amen.
Lad os alle bede. Herre, vor Gud, himmelske Far, du som har ladet de hellige engle åbenbare din søn Jesus Kristus for de fattige hyrder på marken og forkynde for dem, at de ikke skulle frygte, men fryde sig, fordi Kristus, vor frelser, er født. Vi beder dig, lad din Helligånd drive al frygt ud af vores hjerter, og væk den evige glæde i os. Og er vi end her på jorden fattige og forladte, lad os da trøste og glæde os ved, at vi har din kære søn Kristus, som for vores skyld er blevet menneske, for at hjælpe os mod død og alt ondt, og gøre os salige i evighed. Han, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud, fra evighed og til evighed. Denne hellige lektie skriver profeten Jesajas. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jubelen stærk. Du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler byen. For det tyngende åg, stangen over deres skulder og slavefodens kæp, trækker du som på Midjans dag. Hver støvle, der tramper i larmen og kappen, der er sølet i blod, skal brændes og fortæres af ild. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skulder. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfader, fredsfyrste. Stort er herredømmet, freden uden ophør over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfeste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evig tid. Amen.
Dette hellige evangelium til juleaften, skriver evangelisten Lukas. Gud være lovet for sit glædelige budskab. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive, hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa, til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Der stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de begrebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke, se jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren. Og dette er tegnet i form. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk herskare, som lovpriste Gud og sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. Der er to ting i vores tekst, som er helt overvældende at høre, er så glædelige. Det er ordene, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren. Og så ordene, fred til mennesker med Guds velbehag. For der er en ting, som man kan iagttage med stigende undring hos andre og hos sig selv. Og det er, hvordan er det i grunden, vi lever vores liv? Hvad er det for mål, vi stiller? Hvad er det, vi sætter højt ved menneskelivet? Og det, man kan undre sig over, hvis man standser op, det er, ja, siger mange, det er vi da ikke sådan i stand til at svare på, hvad vi skal. Nå, men er vi ikke det? Hvad er det så i grunden, vi gør? Hvordan er det så, vi lever? Man kan næsten sige, at det er uhyggeligt. Uhyggeligt, fordi mennesker i dag stiller sig an, som om de skulle være så kloge, og så tænker de ikke engang over deres eget liv. Hvordan man lever det, og er man da så særlig klog? For er det, vi oplever, ikke en restløshed? Er det ikke en flakken hid og did uden mål og med? En jagen, en stressen. Det er nok en oplevelse, alle kan dele og have erfaret, hvor meget irritation man møder i dagligdagen. Hvor lidt venlighed og hjælpsomhed
man træffer på. For der er nemlig forskel på at jage hid og did uden mål og med, og så det at have travlt med noget for at gøre det så godt som muligt. Det kan være hårdt og besværligt og kræve noget at have travlt, men er det noget konkret, noget man kan se det er godt at gøre, så kender vi vist alle til den store tilfredsstillelse, det er, når et arbejde er blevet udført godt. Så kan man finde hvile. Men netop hvilen mangler man. Freden mangler man i. I dag er det så hvileløst og så restløst. Man skal hele tiden noget nyt, uden at spørge, hvorfor. Er det fordi, det er noget godt for mennesket, det man arbejder på, eller ej? Hvad er så årsagen til dette? Ja, en af årsagerne er det, som man kalder autonomi. Det er et ord, der er meget fremme i denne tid. Vi hører om det, hvor forskellige selvbestaltede grupper tager loven i egen hånd. Og autonomi, det betyder, at mennesket vil være sin egen herre, at mennesket vil give love for sig selv om, hvad det skal. Men autonomi er ikke kun noget, man i dag finder hos de højrystede grupper, som vi hører om i medierne. Nej, sagen er den, at hele vores tid, hele synet på menneskelivet, er gennemsyret af autonomi, af at mennesket vil bestemme over sig selv. Og det har man så ment, at gør man det, så skulle det give den allerhøjeste frihed. Nu kan mennesket selv bestemme, hvad det vil sige at være menneske, og selv bestemme, hvad det skal. Så er man virkelig fri. Men autonomi giver aldrig frihed. Det fører tværtimod altid til nye former for undertrykkelse. For man skal jo gardere sig mod alt. Man skal sikre sig mod alt. Og på den måde kvæles det levende liv. For livet er jo kun levende, når det leves som det er, som virkeligheden afslører, at det er. Og virkeligheden afslører jo for os alle, at livet kan vi ikke forsikre os imod. Vi kan ikke forsikre os mod lidelser, mod livet med alle dets anfægtelser, med livet med dets sorger. Indser man ikke det, så oplever man heller aldrig at kunne glæde sig. Og det er vel også noget, som er typisk for vores tid. Manglen på glæde, det at være glad i øjeblikket, når der er grund til det. For vi har dyrket mennesket i stedet for Gud. Det gør vi med det tekniske, hvor mennesket tilbeder sit eget værk. Hvad er det, der kendetegner teknikken? Jo, det er jo, at teknikken altid skal frem. Nyt, nyt. Det er jo velkendt, at køber man PC'er i dag, er den forældet i morgen, og det er dog forfærdeligt. Eller er det? Er det i grunden ikke tåbeligt, om man synes det? Hvilken glæde er det i grunden, vi får ved helt ukritisk at kassere alt? For det er jo ikke kun på det materielle plan, man kasserer de gamle. Det er også på det menneskelige. Sådan er tidsånden. Det hænger uløseligt sammen. For man kunne dog sige skidt med det tekniske, og man der hele tiden siger, nu skal vi have noget andet. Men vi kan jo alle, om vi åbner øjnene, så kan vi alle se. Jamen det er jo det princip, man bruger på selve livet. Nyt fremad. Hvad betyder det for os, hvad vores forfædre har gjort? Hvad betyder vores rødder, når bare vi når mest muligt? Men lever man sådan, så bliver man historieløs. Så bliver man selv som et stykke teknik, der kan kasseres og smides væk. Uden hjerne, uden forstand og uden hjerte. Og forholdet mellem mennesker bliver upersonligt,
Man kan betale sig fra det, eller man vasker hænder og siger, det har vi betalt over skatten, så behøver vi ikke at gøre mere. Hvor kan menneskelivet dog blive ensomt? Men det blev jul, og vi hørte ordene, at det var vores frelser, der blev født. Lad os da stanse op, vores frelser, for er det ikke netop det, man farer afsted for at finde frelse? Og så lyder de ord til os i dag, at det var vores frelser, der blev født. Det er sket for os. Det lyder fra Guds sendebud engelen. Det lyder fra Gud selv, som er menneskets herre og skaber, og som alene er herre over liv og død. Ligegyldigt, hvad mennesker kan finde på at mene. Ja, Guds lov, at det er sådan. For ellers havde vi været i menneskers vold, og ikke i Guds. Og Gud sendte sin egen søn til os, og han forkynder fred for os. For vi har en levende Gud, som lader sit ord lyde til os her på jorden, så vi kan høre, hvad vi skal gøre. Der er en over os, der er større, som siger til os, du skal gøre det, for det er sandt, og det er godt, og det der er løgn, og det er ondt. Hvad så mennesker ellers finder på at sige, og det kan som bekendt være mange sære ting. Gud selv sætter os på plads i livet, så det bliver levende liv. Ja, vi får frihed til at leve. For frihed har man jo kun, hvis man har ansvar. Og uden det personlige ansvar for livets skaber, bliver man umenneske og umenneskelig i livet med hinanden. Derfor er de ord, vi hørte, de glædeligste af alle, at os er en frelser født. Guds egen søn blev menneske for vores skyld. Når vi står over for vores skaber, som har al magten og æren, der forstår vi, at der er livet aldrig meningsløst. Der skal vi hele tiden spørge, hvad der er sandt og hvad vi skal gøre. Gud forkynder sin fred til os. Fred til mennesker med Guds velbehag. Det er en fred uden restløshed, uden hvileløshed, uden den jagen, hvor resultatet kun er tomhed og håbløshed. For her lyder det til os, at det er Guds fred til mennesker. Mennesker skal vi være, så vi kan leve vores liv med alle dets gøremål. Så har det mening. Med de ord til os, at det var vores frelser, der blev født, der kan vi nu holde jul med fred i hjertet. Ære være Gud i det højeste og på jorden. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Trøst og styrk du, vor Gud, alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vær med din nåde hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser, og stå os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige almindelige kirke og os i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have fridøb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Hold din beskærmende hånd over vort folk og fædreland og al dets øvrighed. Velsign og bevar dronningen og hele dronningens hus. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et kristligt liv den evige salighed. Vor far, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje på jorden, som den sker i himlen. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vor skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse,
men fri os fra det onde, til de, der rider magten og æren i evighed. Amen. Og i morgen juledag er der højmesse her i Ishøj Kirke kl. 10. Det er ved pastor Mads Mortensen. I kirkesalen i Ishøj Bycenter er der ligeledes højmesse kl. 10 ved pastor Kirsten Rud Salomonsen. Og i Torslunde Kirke er der også højmesse kl. 10 ved pastor Karen Margrethe Uremann. Og lad os til slut med apostlen tilønske hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Thank you.
snart være med jer. Lad os alle bede. Almægtige evige Gud, vor Herre Jesu Kristi og vor Far, vi lover og priser og takker dig, fordi du har ladet dit julebud komme også til os, så den store glæde bliver forkyndt for hele vores folk. Vi beder dig, at du vil give os din Helligånd, så dit ord må bære frugt i vores hjerter og blive forkyndt også ved os over den hele jord. Og giv os en gang med alle dine hellige engle at synge med i den evige lovsang ved din enbårne søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit ansigt mod dig og giver dig fred. Thank you.
Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, at jeg må holde fast ved dit ord, og i liv og død styrkes og trøstes derved. Amen.